aldrig til mig, men jeg er 100 på, at de blev nødt til det, fordi de var hemmelige agenter. I 3. klasse begyndte jeg at spille rigtig meget Pokémon, og jeg blev den vildeste til det shit. Jeg blev en fucking Pokémon master. Mesteren af alle master. Jeg fik et vildt liv med alle de Pokémon og kællinger og stoffer, jeg vil have. Men i 5. klasse gik det så ned ad bakke, og jeg kom på et afvindingshjem og kom på en skole for børn med specielle evner. De sagde, jeg bildte mig selv alt muligt ind med mine forældre skulle være hemmelige agenter og Pokémon-mester og jeg ved ikke sådan noget. Men altså på grund af min abnorme pik havde jeg selvfølgelig problemer med damerne, men så alligevel alle piger i 5. klasse nogle modbydelige snobs, kællinger. Jeg blev ældre og ældre og begyndte på YouTube og blev bare mega rig, men jeg døde så som 55-årig på grund af mit vilde liv med alle de agentjobs og stoffer og Pokémons og alt muligt. Men jeg håber, I kunne lide mit liv, og jeg håber, I nød videoen, men hej!